Villas bor sammen med sin mor og far og storesøster i et pænt gult hus i noget, der hedder Valby i København. Måske kender du Valby, men ellers kan jeg fortælle dig, at der er en masse hyggelige små veje med huse og haver og barnevogne og cykler, hvidmalede havelåger og sandkasser med blå og røde og gule sandting. Der er også en masse store, farlige veje i Valby og biler og togstationer og fodgængerfelter og supermarkeder. Men alle sådan nogle steder må små drenge som Villa slet ikke gå rundt selv, så dem kommer vi ikke til at høre så meget om. Der hvor Villa bor, er der mere roligt. Man skal selvfølgelig stadig kigge sig for, når man går over gaden på vej hjem fra børnehave. Ellers kan man risikere at blive kørt over. Men bortset fra det er det værste, der kan ske egentlig, at man træder i en hundelort. Dem er der nemlig rigtig mange af på fortovene i Valby. Derfor skal man altid kigge sig godt for, når man går hen ad fortovet, så man ikke får hundelort under fødderne, og måske sætter ulækre fodspor hele vejen ind i stuen. Villas mor siger altid, at hun synes, at dem, der ejer hundene, burde være bedre til at samle hundelortene op i en lille plastikpose. Men Villas kan godt forstå, at folk ikke har lyst til at røre ved en varm, nylavet hundelort, heller ikke selvom den ligger i en plastikpose. Villas har ingen hund, så han slipper heldigvis for det der med plastikposerne. Han har bare en store søster, og hun kan sagtens selv gå på toilettet, så det er jo noget nemmere. Amalie hedder hun, og hun går i 3. klasse. Faktisk kan hun meget mere end at gå på toilettet selv. Hun kan både læse og binde sløjfer og gå alene hjem fra fritidshjem. Hun er så fornuftig, siger de voksne. Villa synes, hun er lidt kedelig. Han ønsker sig en lillebror. Så vil han altid have en at lege med. Også selvom han godt ved, at det kun er nogle lidt kedelige lege, man kan lege med sådan nogle små børn. Men det bedste af det hele vil være, at han selv vil blive storebror. Det lyder så flot, synes Villas. Storebror. Det er det, han ønsker sig allermest. Så kunne Amalie binde sine sløjfer og gå alene hjem i fred, hvis bare han kunne få lov til at blive storebror. I huset ved siden af Villas bor der en pige, som hedder Frida. Hun er et år yngre end Villas, men de leger alligevel rigtig meget sammen. Fridas hus er forskelligt fra Villas'. Det er svært at forklare, hvordan, men Villas kan tydeligt fornemme det, når han kommer hjem til Frida. Alting er ligesom mere fint. Der lugter anderledes, og der er også stille på en anden måde end hjemme hos ham selv. Fridas mor har sådan en masse blomster i sin vindueskarm, som er så fine, at man næsten tror, de er kunstige. I starten prøvede Villas af til at mærke efter, om det var rigtige blomster, men det ville Fridas mor slet ikke have. Villas, råbte hun, hver gang han nærmede sig blomsterne. De blomster må man slet ikke lege med. Villas havde jo heller ikke tænkt sig at lege med blomsterne. Han ville bare lige mærke på dem. Men Fridas mor er slet ikke så meget for, at børn rører ved hendes ting. Hun kan bedst lide, at alting bare bliver stående der, hvor hun har stillet det, så det ser pænt ud. Fridas mor kan også godt lide, at Frida ser pæn ud. Så hun giver hende lyserøde kjoler på med glimmer i, og hun rærer Fridas lange, lyse krøller, så Frida til sidst ligner en helt prinsesse. Det er Frida glad for. Hun elsker prinsesser og feer og den slags. Men nogle gange glemmer hun at være fin, når hun leger med Villas, og det er de gange, hvor de har det allersjovest. Altså lige indtil de voksne kommer, så bliver legen tit nødt til at slutte. Og nogle gange ender det også med, at Villas får skæld ud.